Lørdag aften med vennerne. Morten elsker atmosfæren på Paddy's. At møde nye mennesker. Han kan skabe en god stemning omkring sin person. Pigernes nærvær under dansen. Morten er en frisk fyr på 18 år. Han sidder i kørestol efter et trafikuheld. Lærerne siger, han næppe kommer til at gå igen. Men Morten er uenig. Kan du lære at gå? Ja, det siger jeg selv. Morten er spastisk, kan ikke koordinere sine bevægelser, men gå, det vil han. Jeg skal nok lære. Solen tegner striber på væggene. Morten sover længe. For længe. Når han ligner på øjenlåget, kan han se pokalerne fra en lovende brydekarriere. Det går stærkt ned ad Bjerrevej. Manden i den orange bil skal hjem til Jernø. Han har god tid og solen i øjnene. Morten træder til. Han kan nå at slippe med over for grønt lys. Manden i bilen drejer langsomt til venstre. Morten lander 15 meter fra ulykkesstedet. Han er invalid. Faldfoldene giver den dybt bevidstløse Morten tungeholder, så han ikke kvæles. Kraven skal sikre hans rygsøjle, så han ikke bliver lam. Det er dybt alvorligt, det her. Borgeren samles forsigtigt under ham. Den mindste bevægelse kan skade ham alvorligt. Benene er brækket, men det er hovedet, der er vigtigt. Ulykker, de er jo mange gange meningsløse, og det går bare desværre ud over nogen hver eneste dag året rundt. Hvis nu Morten her, han har haft en cykelhjelm på, så tror jeg, at alle kan slå hans hoved så meget, fordi han tager da meget støj i dag. Det var åbenbart for os begge to, at han var rigtig hårdt kvæstet. Og det er en af dem, hvor man ved, at nogle gange går det godt, og andre gange så dur det bare ikke rigtigt. Men Morten her er så heldig, at han kommer op igen og får en tilværelse, og det synes jeg, det er dejligt at se. Morten har nogle sorte pletter i sit liv, som han vil til livs. Og det er ikke ubehageligt at opleve det igen? Jo, det var. På en måde ikke, på en anden måde var det. Jeg har faktisk godt med, at nu fik jeg set, hvordan det gik til. Og så mødte de faldfold, som hjalp mig den dag. Det er jeg ret taknemmelig for. Morten overfører til neurokirurgisk afdeling i Aarhus. Han er dybt bevidstløs. Vand i hovedet. En ventil indopereres. Han kan ikke spise, ikke trække vejret. Ingenting. Han overføres til intensiv afdeling i Horsens, hvor forældrene flere gange haster indkaldes. Ingen ved, hvad der bliver af Morten. Vil han dø eller leve? Og hvordan? En frygtelig tid for familien. Usikkerheden er lammende. Var I bange for, at Morten han måske ovenkøbet kunne dø? Ja, de tanker, de får der igennem hovedet på en. Og hvis han det hele taget vågnede op igen, hvordan han egentlig, om han var normal, eller hvordan han egentlig var. Det var sådan noget, der kører igennem hovedet. Det vi nok ligesom mere fokuserer på, det var, hvordan ville han være, når han vågner op. Og det var der selvfølgelig ikke nogen, der kunne svare os på. Det kom jo lige pludselig en dag, det, at han kunne sige Lene. Det er så hans storesøster der. Vi fandt så ud af, at han kunne forstå, hvad det blev sagt. Og så fandt vi ud af, at med at trykke i hånden og med ja og lidt eller andet forskellige fakta, han gjorde. Og så på den måde, så kunne vi jo stille ham spørgsmål, og så få ham til at svare ja eller nej. Det var stort set den eneste kommunikation, vi havde med ham. I et par måneder. Det var jo hver dag, at hvis bare han kunne en lille smule mere, så var det jo helt utroligt.
Genoptræningen i Vejle sætter Morten i gang. På patientskolen får han ideen til denne film. Han havde en fornemmelse af, at den her film, det arbejde med den her film, det ville kunne sætte utrolig mange ting på plads for ham selv. Så han på en eller anden måde kunne få afleveret det, der var sket omkring ulykken. Det fantastiske trauma, det egentlig havde givet ham. Sådan så han kunne komme videre. Morten kommer hjem og bor hos sine forældre. Skolegangen skal foregå på voksenskolen i Horsens, en skole for åndssvage. Morten er rædselsslagen. Morten han blev egentlig ringer, både med det ene og det andet. Og han var helt nede i kuldkælderen. Hvad var der galt med den? Jamen altså, det var fordi, at de var meget dårlige i går. Altså, de var psykisk handicappet. Og det var en bås, han ikke ville i? Og der troede han, han nok blev blevet sat i en bås der. Og det kunne han ikke acceptere. Og det kunne jeg godt se, det var ikke så godt. I dag er han på institutionen Østerskoven i Hobro. En skole specielt for spastikere. Inden han kom her, forsøgte han at komme ind på andre skoler, nærmere ved hjemmet og nærmere kammeraterne. Her kender han ingen. Men de kan undervise ham i det, han skal kunne. Morten er en af de bedst fungerende elever på skolen, men især i starten var ensomheden overvældende. Fordi dem der er her, enten kan jeg ikke snakke med dem, eller kan de ikke snakke. Så jeg har opholdt mig. Nej, det er på mit værelse her. Men det du siger, er det faktisk et forkert sted, du er? Nej. Det er umærkt. Jeg var her for at lære at gå. Når jeg lærte at gå, så vil jeg ikke være her. Mærker du fremgang hele tiden? Ja, hver dag. Altid lige lidt hver dag. Morten træner målbevidst til benene ryster under ham. Venstre side er slap, højre spastisk. Det virker helt umuligt, men Morten har sit mål. Det ryster. Morten, han siger, han kommer til at gå. Gør han det? Det ved jeg ikke. Gør du det, Morten? Ja. Du går med rollator. Ja. Jeg kommer til at gå. Du kommer til at gå. Den er sagen sikker. Ja. Så jeg skal træne i 10 år, så skal jeg nok få det lært. Kunne du også lige at træne, før du kørte galt? Ja, det har jeg aldrig kunnet lide. At blive stor og stærk. Det var min store drøm dengang, men lille. Den spastiske hånd skal strækkes ud. Der arbejdes med balance. Morten ryster, når han bliver træt. Ingen ved, om det nytter, men Morten slås for sin førlighed. Nogle sider af Morten, som man ikke kendte så meget til før ulykken, de er kommet mere frem. Hvad er det for noget? Jamen, det er så meget det med, at jeg vil, og jeg kan, og jeg skal. Når det er sådan noget, man ikke mærker så meget for Morten før. Og så er det også noget med at have min vilje. Den er også blevet mere, men det bedste, det er de ressourcer, som Morten har, som han også får mulighed for at bruge i kraft af det her. Og som han tør bruge. Du mener, han ikke så meget brug for den før, fordi det er jo livet, det gik? Ja, sådan tror jeg meget, det var. Og det er jo klart, når man er 17 år, så er det jo sådan. Mortens næste store mål er hans knallert. Den er blevet et fremtidssymbol. Hans far gør den færdig, og Morten skubber på hele tiden. Skal du køre på den igen? Der er han med. Stærk med. Hvornår? Det er næste jul. Kan du det? Det tror jeg er helt bedst om. Så jeg skal bare lave lidt om på. Ja. Gaskabel, det skal over til den her hånd. Og gearskiftet, det skal over til den her. Så går det. Det mener du? Ja. Også med de hænder der? Ja. Du skal kunne gå? Jamen, det kommer jeg over til. Tror du, han kommer til at køre på den? Det ved jeg ikke. Jeg tvivler. Det må jeg nok indrømme. Ja.
Det tror jeg. Han tror selv på det. Ja, han tror selv på det. Og det, så langt han gør det, så skal han også så skal han have lov til at gå i tron. Yes. Det er ligesom med til at holde modet op på ham også. Han siger, når han kan gå, så kan han også køre på knæet. Ja. Det kan han måske også. Men altså, det forudsætter også, at han kan. At han kan bruge sin hånd, sin hand. Det er jo en ting til. Han siger, at du skal bare flytte gashåndtaget over den anden side. Ja, det skal bare flytte over den anden side. Jamen, han er kommet med mange gode idéer, det skal laves om, ikke? Så siger han, du kan ikke bare lige lave en knallert om, siger jeg. Det skal vi have lov til, jo. Vi kan ikke bare lave den om. Den er jo 20 godkendt sådan, ikke? Ej, det tror du, han kommer til at gå? Det betyder sgu ikke noget. Ja, det tror jeg, han gør. På en eller anden måde kommer han til at gå. Men jeg ved ikke, hvordan. Men jeg har stadigvæk troen på, han kommer til at gå. Alle gøremål er samtidig træning. Det er ikke let, når højre hånd ikke ved, hvad den venstre gør. Morten skal lære at spise selv. Selv måltidet er træning. I ergoterapien skal Morten skubbe glas på en plade. Det træner koordineringsevnen. Hvordan går det med det med at spise? Det går godt. Kan du sætte nu? Det er bedre og bedre. Slutter rigtigt. Før ulykken var Morten anset for at være totalt ordblind. Han kunne hverken læse eller skrive. Han kom på efterskole. Målet var, at han skulle være kok. I hvert fald ikke noget boligt. I dag er situationen vendt helt på hovedet. Kok bliver han næppe. Men hvad har tilværelsen så i ærmet for Morten? Jeg tror nok, jeg kan finde ud af noget andet. Hvad skal det være? Det vil jeg ikke indrømme. Det vil du ikke indrømme? Nej, det er nemlig. Er det fordi, det er for stort mål til, at du tager sig? Ja, det tror jeg nok. I dag arbejder Morten med at lære at læse og skrive. Den talende computer er en streng lærer. Vi træner hans opmærksomhed, vi træner hans koncentration. Hans problem er, at han lidt udtrættes ved længere tids koncentrationskrævende arbejde. K-O-N-C-E-N-T-R-E-R-E-T. Jeg tror ikke, han er været ordblind. Jeg tror, han har haft for travlt, da han gik i skole. Du mener ikke, han er ordblind? Det kan jeg ikke. Det har jeg ikke faglig kompetent til at udtale mig om, men det kunne lige så nemt være, tror jeg, at han har haft det travlt. Du mener, han har været en doven slå i skolen? Nej, slet ikke, men måske har interessen været nogle helt andre steder end ved bøgerne. Men hvis der er noget, Morten vil, så skal han nok komme frem. Vi har også allerede set gode fremskridt. Men hvad sker der, hvis Morten ikke kan lære at gå, hvis udviklingen går i stå? Jeg tror, at Morten har det sådan, jamen, vi må tage lidt. Den har han med. Jeg tager det, som det kommer. Og i dag er det sådan, og i morgen er det noget andet, og så må jeg så tage udgangspunkt i det. Selvfølgelig vil det være svært. Hvis man har bestemt sig for, jamen, nu vil jeg simpelthen gå. Altså, jeg skal gå. Og hvis jeg så ikke kommer til at gå, ligesom jeg gjorde før. Men så tror jeg ikke, du tænker. Mm-hmm. Nej. Fordi der hele tiden sker nogle fremskridt. Indtil nu har han jo taget det helt fint. Og jeg tror også, at han har gjort sig nogle forestillinger om, at det er måske ikke sikkert, det bliver helt som han er håbet. Morten bruger meget tid alene med sin computer. Det irriterer ham, når han ikke kan ramme de rigtige tangenter. Han charmerer sig gennem tilværelsen, men en gang imellem kvæle smilet af håbløshed. Og så ligger Hobro langt borte. Du har også nogle nedture engang med. Ja, jeg har lige haft et rigtig dybt. Hvad sker der så? Så giver jeg slet ikke at snakke med nogen. Her på Østerskov. Er det, når tingene ikke går, som de skal? Nej, de går, som de skal. Jeg ved ikke, hvad det sker i mig. Jeg tror... Ja, jeg har sådan, og jeg får en nedtur. Så tror jeg, at alle de
de prøver på at holde mig for meget nærmest. At du ikke får, altså, du ikke får den rigtige besked og de rigtige ting at vide? Nej. Normalt er jeg jo meget nysgerrig. Og jeg vil næsten vide alt. Men så når jeg får det nedtur, så har jeg lige som jeg aldrig får noget ordentligt besked. Og det giver du de andre skylden for? Ja. Det er mærkeligt. Det gør jeg altså. Jette er Mortens faste holdepunkt i Østerskoven. De har det rart sammen. Jette har endda været med Morten på diskotek. Nu du kommer hjem til Horsens, ja. Så er det Pattis, du skal ned og besøge. Ja. Sammen med alle dine gamle venner. Ja. Uden Jette. Uden Jette. Og dine gamle venner, er de der endnu? Ja, de bliver. Det betyder meget for ham. Det er helt sikkert. Og det er helt klart, hvis han føler, at det skriger på en eller anden måde, det føler, hvis han føler det, så får han nedtur. Morten er god til at pleje venskaber. Kørestolen hindrer ham ikke i at udvide vennekredsen, blandt andet i ungdomsklubben i Hobro og på samlingspladserne i Horsens. Og så er der nogle søde piger. Ja, så tager man svinger om så godt som jeg nu. Det kunne lade sig gøre. Du ved jo i den alder, hvor du skal se, at have dig en ordentlig kæreste. Ja. Men det er svært. Fandme en. Jeg har ikke fundet nogen endnu, der er pizza på krogen. Lævne. Gør du dig umage? Nej, det gør jeg nok ikke. Opgiver du på forhånd? Og siger, ja. At det må vente det her. Ja, ja det er nok. Det er nok en af de få ting, at jeg har opgivet. De hamle kørte Morten ned, var cirka samme alder som Morten. Og han var ikke spritbilist eller noget som helst, men han var uopmærksom. Og selvfølgelig har jeg tænkt, hvorfor skulle det ske. Men jeg har ikke været vred på den person, der har gjort det. Jeg tror en dag. Nogen der har sagt bestemt, at jeg skulle blive kørt ned, og så det lige skulle være ham. Det er jo lidt ærgerligt. Morten, du sagde i telefonen, at der var noget, du ville vise mig. Ja. Hvad er det? Det er, at jeg kan gå. Må jeg se? Ja, selvfølgelig. Hvor du tager det? Ja, der er ikke noget, jeg heller vil vise dig. Men min bremse er gået i stykker. Det var det. Hold kæft. Skal jeg holde stolen? Jeg skal nok ikke bremse mig. Så er det ikke mere for den for en flot.